Goddag igen, og velkommen til vores tur rundt i regionen. Dagens program er sådan lidt af de højdepunkter, der er nogle af de aktiviteter, der har været her i vores dejlige by i løbet af juni måned. Sommeren er jo meget svingende, men der har været nogle fantastiske øjeblikke efter, hvor man virkelig har kunnet mærke sommervarmen. Og et af dem, det er jo for eksempel herovre i Ørstedsparken, hvor af traditionen tro, så har Folketeateret brugt de fantastiske omgivelser nede ved søen til at lave nogle af deres store forestillinger. Og i år er det så handler det om Metrobius og Crescenta, altså vi er tilbage i de gamle, gode gamle tider, hvor at der bliver virkelig slåsset og gået til stålet. Vi skal en tur til Trøjer, og det foregår lige hernede ved søerne med de fantastiske kulisser, der er sådan en sommeraften. I en ny opsætning selvfølgelig. Det er Folketeateret, der traditionen tro står for det. Gå ind og se på deres hjemmeside, hvad det ellers har af forestillinger over i deres teater lige over på den anden side her af Nørreport. Så god fornøjelse. Velkommen blandt de græske smukke, for hold da kæft, hvor er hun stor! Høj, hvor hun dragende, og se på sig, lad nu lyse se dig! Thank you.
Hector! Hector! Ja, ja, ja! Helt væk fra træet. Hector! Se, Hector! Solen daler med nattens hæslighed i sine hæle. Med solnings... Med skumringsmørket, du nu ser komme ved solnedgang. Er Hectors livstid omme? Her står jeg! Ubevæbnet! Tænk nu på din rygte! Det har jeg skam gjort. Hvorfor samler du det ikke op? Hector! Det var lidt kunst og kultur i nogle fantastiske omgivelser, og det er jo virkelig fantastisk at sidde nede ved vandet og måske nyde lidt vin, man er med hjemmefra og sidde på et tæppe og så få lidt kunst ind på den her måde. Og det er jo fantastisk, hvordan man kan tage nogle af de store klassiske værker og så lægge dem ja, i en helt ny fortolkning, som man får fat i en masse nye kommende gæster til de københavnske teater. Nu tror jeg, at vi skal videre. Det er altid svingende vejret i øjeblikket, må man jo sige. Så vi skal en tur her ned på Nørreport, og der skal vi nemlig have metroen. Og grunden til, at vi skal have den, det er fordi, vi skal bare lige et enkelt stop. Vi skal ud til... det er faktisk to stop, er det jo. Vi skal ud til Christianshavn. Og det er fordi, at ude på Christianshavn, lige på hjørnet ved søerne der, ved Knippelsbro, der ligger jo en rigtig, rigtig kendt bygning. Nogle kender Smørkenfortet, hvor i sin tid var der oprindeligt jo B&B's store administrationskontor, og senere hen blev den så overtaget af bankerne Nordea. Oprindeligt hed det vel noget andet, inden alle bankerne blev slået sammen, men sidst var det så Nordea, der havde den som hovedsæde, eller som, ja, en af deres administrationsbygninger. Den er jo så blevet solgt. Og hvad der er kommet derude, det skal vi jo se nu. Jeg har sat stævne ude på taget, fordi der er også kommet en fantastisk stor tagterrasse. Men om det er nu, tager metroen, og så smutter vi lige en tur til Christianshavn. Og lad os se, hvad det er, de har byde på derude. Det skulle være helt fantastisk, så følg med. Katrine, i dag er vi taget lidt rundt i byen, og vi er endt herude på vel, det, der hedder Danmarks største tagterrasse. Ja.
på oven på en bygning, jeg tror alle københavnere kender. Ørkenfortet. Ja. De ser ældre, husker måske, at BMW lå her i sin tid, og så har Nordea også været her. Og nu er det så blevet et hotel. Hvad er det for et type hotel, det her? NH Collection Copenhagen er et 5-stjernet hotel, så det vil sige, det er et upscale hotel, især hvad man finder i resten af det område her på Christianshavn, for der er jo faktisk ikke andre hoteller. Der er i hvert fald den her kaliber, så det er et ret unikt hotel i en ret unik bygning. Okay. Ja, altså, man må jo sige, når man sådan lige kommer ind, så får man det der vibe af, at det er sådan meget lækkert. Det er sådan meget, så man kan også se, det er sådan eksklusivt, super professionelt over det hele. Alt det spiller bare. Det er jeg glad for. Og turen rundt her, af værelser og så videre, også bare helt op i den øvre ende. Nu tror jeg måske, at der sidder også mange, der tænker, hov, vældig lidt, den der suite, vi lige så der på billederne. Jeg synes da, der var ikke noget med det, at den ukrainske præsident var heroppe, Zelensky, han boede hos jer? Han boede hos os. Ikke nødvendigvis i den suite, men han boede på NH Collection. Okay, så det er der, man ligesom har set, at hotellet og han ankom, og der stod fuld parade af politimotorcykler foran, okay. Og ja, det var en travl august. Okay. Ja. Men nu hotellet her, fordi man kan jo måske som beboer i København, kan man tænke, er der ikke mere hoteller nok? Er der ikke bare hoteller alle steder? Altså hver eneste gang, der er en bygning, der har været noget, så bliver det næsten lavet om til hotel. Ja. Hvad var ideologien bag ved at ligesom gå ind i det projekt her? Altså for NH, som ejer NH Collection, tænker du, det er deres første hotel i Norden. Okay. Så derfor var hvad kan man sige, ideologien for dem, det var, at de vil gerne udvide. De er på en udvidelsesstrategi og rejse. Og derfor så tænkte man, her var et perfekt projekt og beliggenhed og bygning til at åbne 394 værelser og suiter. Så det er jo, det er jo en del, vi kan have boende. Ja. Så det har været hele strategien, det var at skulle åbne i Norden. Det har været det første hotel i Norden, det første også i Danmark. Vi håber, der kommer flere. Og så har vi lige åbnet her i maj måned vores første uden for Danmark, som er i Helsinki. Ja. Sådan, okay. Så også det, i NH Collection. Ekspanderet, ja. Ja. Den her bygning, kan man sige, har jo også, den er jo det her, at det er ikke fredet, men det er bare bevaringsværdigt. Ja. Så det har vel også stillet nogle krav til, I kan ikke bare lige gå ind og banke det hele ned og lave terrasser alle steder, og lave altaner alle steder? Så. Nej, altså der er nogle regler for, hvad vi må og ikke må, men der har også været stor åbenhed for, at det skulle laves om fra et kontor til et hotel. Mm. Og det kræver en rigtig stor ombygning. Ja. Så på den måde, vi har kun oplevet, at der har været sådan, lokalt og kommunalt og sådan, stor lydhed overfor, hvad ændringer har måttet indebære. Men ATP Ejendomme, som ejer bygningen og i samarbejde med NH Hotel Group, som nu hedder Miner, er vi ejet af. Et godt samarbejde omkring, hvordan det skulle blive til det bedste produkt, både lokalt for dem, som bor her. Bygningen er også åben. Vi står heroppe nu på vores tagterrasse, som jo er åben for alle. Så det der med, at det er et åbent sted, og gør det ikke kun til et hotel for turister, men faktisk også gør det til noget lokalt for virksomheder, der kan komme ind og holde møder, lokale, der kan bruge restauranten, eller heroppe på vores rooftop bar. Så der er, hvad skal vi sige, alle muligheder. Det vil jeg mene. Ja, præcis. Jamen, det er jo dejligt, at der er nogen, der giver den ekstra hånd og laver sådan lidt ekstra på det. Og terrassen, du siger, altså, hvis man bor i byen, har lyst til en aften at gå op, man ringer og booker. Altså, vi ser gerne, at man booker bord. Ja, okay. Selvfølgelig er det en solskinsrig dag, så kommer der rigtig mange uden at have booket bord. Det byder vi også velkommen. Ja. Vi kan bare ikke love, at der er nødvendigvis et bord. Men vi er åbent hver dag fra kl. 14, og så de fleste dage, eller fra søndag til og med onsdag til 23. Og torsdag, fredag, lørdag til 24. Så i det tidsrum, jeg tænker, der er nok tid til at skulle opleve det heroppe. Ja. Og det er alle ugens dage, også helligdage. Det er jo et hotel, vi er altid åbent. Vi holder ikke, det er jo nogens hjem, når de bor her, så vi holder aldrig lukket på den måde. Der kan være enkelte dage, hvor der er private arrangementer, det kan man også booke det til. Men så annoncerer vi det. Ja. Ja.
godt. Tusind tak for din tid. Fantastisk. Og jeg kan kun sige, at jeg tror ikke, det er sidste gang, man kommer her på terrassen. Det håber jeg. Det var det store LCO-telt ude på Christianshavn. Afgjort. Tag ud og brug tagterrassen. Det er hyggeligt at sidde deroppe. En god idé er, som hun også sagde, lige at gå ind først. Ring ud og book et bord, så I er sikre på at komme til at sidde, hvis I er et par venner. Par sammen ude, der skal hygge jer lidt i København, så er det et fint sted at starte derude. Har man også besøg fra udlandet, også et smukt sted at sidde og kigge ud over byen. Nu tilbage, så man kan se på Nørreport. Og det der med tagterrasser, det er jo altså bare blevet rigtig, rigtig stort i København. Det er det. Vi har jo før besøgt nogle af dem. Altså, vi har programmet liggende hernede, og ligger der klip til Grand Johanna, som er hotellet nede på Vesterbrogade, der også har en kæmpe tagterrasse med virkelig hyggelig stemning og også et perfekt sted at hænge ud. Og så har vi, som I måske har lagt mærke til hen i på Nørreport på hjørnet der, har vi det store Scandic Hotel. Det har været så grueligt meget igennem. Der har været mange byggeproblemer, da det blev bygget, men nu er det op at køre igen. Og oppe på toppen, kan vi skimte, der er også en tagterrasse. Og deroppe er det unikt, fordi skal man mødes med nogen her i byen, så er det et perfekt sted at starte deroppe. Alle kan finde ind, har taget toget ind til byen måske, og så mødes op på, Scandic Hotel der. Over i døren, som man kan se, hvor der går folk over, der er simpelthen bare en dør ind, og så tager man bare elevatoren op. Der er ikke nogen reception, det foregår alt sammen deroppe, så derfor er det sådan set fint nok bare at gå ind til elevatoren op på toppen. Level 6, 6. sal, og så kommer vi på den der terrasse. Der er også, udover at man kan sidde og få det at spise og nyde udsigten og få det at drikke, så er der også noget koncerter nogle aftener, som regel om fredag, hvor der er noget DJ på. Ind og læs mere om det, så bliver jeg meget klogere på det. Men perfekte beliggenhed her midt i byen. Og så er der selvfølgelig også det andet, som vi har besøgt mange gange også, nede på Hotel Danmark, i den anden by, nede ved Rådhuspladsen. Som jo måske er lidt mere voksen publikum, men også er rigtig hyggelig og er elsket af alle turister, fordi man kan sidde der og følge med i, hvad der sker omkring byen. Man kan faktisk se over til Tivoli også. Så det er et par gode råd, hvis I er taget ind til centrum her i hovedstaden. Så er der altså masser af muligheder. Og så er det jo sådan, at her hvor vi står, det ved I nok, tror jeg nok de fleste ved, det er, at hvis vi lige drejer rundt her bag ved mig, bum, så har vi jo torvehallerne. Og der sker jo altid meget derinde. Det er jo virkelig et sted, hvor du har en blanding af turister. Alle turister vil gerne have. Folk, der bor rundt omkring i regionen, kommer ind til byen. Også et dejligt mødested især om sommeren. Og så er det jo fint også, ja, for os, der sådan lige bor omkring centrum her, og kunne gå over og få et glas vin, få lidt mad og få lidt stemning, når solen er til det. Det er jo ligesom meget andet. Det er jo virkelig, vi er jo i hænderne på det gode vejr. Hvis det er der, så er det jo rigtig, rigtig godt. Er det ikke godt, så må vi jo søge ind. Men her på en marked, der plejer at være fyldt med mennesker, når solen skinner. Det ser lidt mere pakket sammen nu, men det er også en af de barske dage. Det er faktisk lige nu Roskilde weekend, og som I sikkert kan huske, så var der jo kæmpe regnvejr. Så det kommer nok lige om lidt, men sådan er det jo. Det, de virker klar til her nu, det er, at der er ikke længe til, at det er Bastilledag. Og traditionen tro, så når der er Bastilledag, så bliver hele pladsen, ja hele Torvhallerne omdannet til fransk marked. Og selvfølgelig intet fransk marked uden en croissantbage. Hvis jeg har brug for lidt sådan inspiration, så kan I gå ind og se vores program fra sidste år herovre. Men der er alt muligt. Det er virkelig en god idé at tage. Skal man til byen, så er det en rigtig god idé at tage ind, fordi der er boder, man kan få spise fransk, prøve nye smagsoplevelser, og man kan også købe gode ting med. Der er altid mulighed for at købe nogle gode specialiteter. Og så har du så i de to store haller jo alt, hvad du har brug for, for at kunne lave dit eget franske tema derhjemme. Så det er lidt sådan overskyet i dag, og det er som sagt ikke, hvad vi kan skulden på Roskilde Festivalen. Der er bare mange gange lidt sammenfald mellem det vejret og så Roskilde. Men det der står på tur herovre, det er Bastilledagen, og så har vi jo også Copenhagen Food Festival.
Og den er i dag i år sådan flyttet lidt, fordi normalt plejer det jo hele at foregå herovre, men i dag er der meget, der foregår ned i Kødbyen. Jeg skal nok tage ned og se på det. Det kan være, jeg kan lokke på nisser mere, så må vi jo se, om vi kan få nogle smagsoplevelser, og sommeren er tilbage til den tid. Men ellers så vil jeg sige, det var den del af det. Nu her til slut, for vi har lidt tid tilbage i dag, der synes jeg, at... og så skal jeg huske at sige til jer, at nu kommer der jo jazzfestival også. Og det starter op her for os, her hvor vi optager i næste uge. Og jeg har blandt andet en stående aftale med, jeg tror det er Nordeuropas ældste jazzorkester, Kansas City Stompers, som jo altid har fast domicil under festivalen, hvor de underholder nede på Højbro Plads. Så hold øje med det. Gå ind og kigge på programmet. Kom ned og se. Opleve koncert, der er et par stykker af dem, og ellers, hvis I ikke har mulighed for det, så lover jeg, at jeg skal nok lave et sammendrag og sende noget rigtig god jazz og et lille interview med Niels Abel selv her på kanalen. God fornøjelse. Vi ses samme tid, samme sted i næste uge.